Jeg hedder Laura, og jeg er redaktionschef på et program, vi laver ude på Nordisk Film TV til DR1. Projektet er 6 programmer, hvor vi sender 6 familier tilbage til 50'erne i en uge ad gangen. De 3 af familierne bor på et husmandssted ude på landet, og de 3 af familierne de skal bo lige herinde i Svanegade nummer 7 i Nyboder. Kom indenfor. Hej Bjarke. Hej Laura. Bjarke er vores tv-håndværker, og han er ved at føre lejligheden her i Svanegade tilbage til 50'erne. Ja. Hvordan går det med det? Det går fint. Så jeg startede med ligesom at pille det fineste nye HTH-køkken ud, ikke? Og så har vi fundet sådan en gammel højbord, som vi ligesom har lavet om til det nye køkkenbord. Og vi har simpelthen brugt alt. Der er ikke noget af det gamle træ, der blev smidt ud, fordi det har den patina, det skal have. Fantastisk. Hvad skal der være herinde? Hvad er det for et rum? Jamen sådan som man gjorde i 50'erne, der havde man ligesom 3 væg, der var malet, og så havde man tapet på den sidste væg. Og så har vi fundet gamle tapetrester, som vi har fundet på den blå vis. Ja. Det er meget porøst, fordi det er jo gammel papir. Og det er helt autentisk. Fuldstændig. Det er faktisk det. Grunden til, at vi har sagt ja til det her projekt, det er fordi Nyboder, det er jo knap 400 år gammel, repræsenterer forsvarets historie og dets værdier. Vi bruger det stadigvæk i dag, og det har en stor værdi for os. Men det gør også, at vi har en forpligtelse til at fortælle omverdenen om, hvad er det for nogle værdier, vi har i Nyboder, og hvad repræsenterer det. Da jeg så hørte om jeres projekt, så synes jeg, at det repræsenterer også et tidsbillede af, hvordan det var i 50'erne. Det er et godt historisk program, så på mange måder så havde vi ikke noget valg der. Vi var nødt til at sige ja til det. Nyboder udmærker sig ved at være noget, der kun findes én slags af i hele verden. 400 år gammel, anvendt til det samme formål, og det håber vi også, at omverdenen får gavn af, når de ser det. At vi bevarer de værdier, vi har her. Både til gavn for vores personel, men også beskytter Danmarks kultur til eftertiden. Den første familie flytter ind den 19. april, så det er lige om lidt. Vi har rigtig meget, vi skal nå inden da. Og den sidste familie flytter ud den 20. maj. Og så er vi færdige her i Nyboder. Så vi glæder os rigtig meget til at komme i gang.